Man regner med, at 1 lille million danskere har pollenallergi, og 8 ud af 10 af disse, 80%, har udviklet allergien inden 20-årsalderen. Jamen, det der sker er i første omgang, at pollenpartiklerne får nogle bestemte celler, der hedder makrofager, til at pollenpartiklerne bliver spist af de her makrofager, som er nogle særlige celler, der tilhører immunforsvaret. Og cellerne sender så besked til nogle andre celler, man kalder allergiceller, som laver nogle allergiantistoffer. Og første gang man er udsat for pollen, sker der måske ikke noget, men næste gang så reagerer de her antistoffer på pollen og får allergicellerne til at udtømme en masse kemiske substanser, som så afstedkommer en kædereaktion, der giver anledning til de velkendte symptomer. I øjnene er det øget tårerflod, det er rødme og kløe, eventuelt hævelse. I lungerne er det ophobning af sekret, hoste, astmasymptomer, hvor de bittesmå luftveje trækker sig krampagtigt sammen. Og i næsen vil det typisk være øget sekretion, som også giver anledning til, at man lyser, og der løber klart sekret ud af næsen hele tiden, så man hele tiden skal pudse næse.